Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille Gario, og det bliver fedt. Og jeg hedder Frederik. Oh yeah. Nu skal jeg skrive mit navn, og det bliver fedt. Jeg skal hedde det hedder jeg bare. Nå. Så er jeg god, kan I se her. Og det bliver, der kommer lige en der. Jeg glæder mig fucking meget til den her video. Men jeg skulle det nu. Og jeg hedder F.E. Hjælp, mand. Hjælp. Oh my god. Okay, så begynder jeg igen. Er jeg klar? Nu er jeg blå. Oh yeah. Og så går jeg i gang, og jeg går i gang. Og jeg går nok gå løjter, okay. Jeg kan du squat. Du lige tage på en plads jeg på. Jeg er på 73, okay, det er sygt. Nej. 6, 4. Man. Løb for den. Okay, lige til på en plads jeg på. Så kigger vi lige her. Jumbo. Nej, men. Jumbo gad åbenbart ikke nu. Løb for liv. Yeah, Clouden. Yeah, æd ham. Nej, hvorfor kan jeg ikke æde ham? Okay, men jeg er stor. Hihi. Yeah, for ham der. Løb for liv. Ja, sådan der. Jeg har nogle flere. Jeg har 64. Skål, det her, det er lidt sygt. Den her video må være god. Håber jeg. Hvis I giver et like, det skal betyde meget for mig.